Vaheguru, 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 Vaheguru. Ja, men velkommen til den danske kulturmandag. Det er andet år i træk, vi holder det her. Jeg ved ikke, hvor meget du var sidste år? Nej. Det der formålet er egentlig bare at vise det indiske samfund, og så nærmere specifikt Sikh-samfundet, der er i Danmark. Og der er omkring 800 i alt, så det er jo ikke mange. Nej. Vi er en lille minoritet blandt en større minoritet af indvandrere, eller hvad man nu kalder anden generation. Jeg ved ikke, hvad man efterhånden kalder dem. Og grunden til, at det er derfor at sætte fokus på vores kultur, vores traditioner, og hvem er vi helt præcis. Når vi går rundt med turbaner med hovedet, så ved vi jo godt, at folk stiger på os. Og det er også fint nok, fordi man bliver nysgerrig. Det deres formål her, det er også at kunne fortælle lidt omkring, hvem vi er, og hvad det er, vi står for. I vil gerne tættere på, hvis I ikke kan høre mig. Yes. Men vi har så lavet den her flyer her, hvor vi skal prøve at fortælle lidt omkring, hvad er det helt præcis, hvorfor er det, vi ser sådan her ud, og hvad er det, vi tror på, og hvem er vi som personer. Dels for at nedbryde fordomme, fordi vi ved jo godt, at efter den verden, vi lever i, der er mange problemer, altså der er mange... folk med lange skæg og turban har ikke fået det bedste ry, det er jo terrorister, og det er det ene og det andet osv. Det går ofte ud over os, fordi som misforstået eksempelvis med nogle andre, og så har der været eksempler på hate crimes, altså hadoverfald. Der har også været mordforsøg og mord på sikher i udlandet, på grund af, at de tror, at vi er talibaner eller al-Qaida osv. Så det er sådan lidt det der årsag til at være her i dag, det er for at sætte fokus på, hvem er vi og hvad tror vi på, og egentlig bare sige, at vi er danskere ligesom alle andre. Det er godt. Men vi har så lavet den... Lige præcis. Altså den her Gud. Så vi tror, det er en Gud, som vi kristne tror på, og som jøderne tror på, som hinduerne tror på. Det er den samme Gud, som vi tror på. Og hvis man har den mentalitet, tænker vi, så er det jo meget mere inkluderende. Så er der ingen grund til at gå i krig mod hinanden, og hvem tror på den rigtige Gud. For det er den samme Gud, vi kalder ham bare med forskellige navne. Og ligesom det her bord, det kalder vi et bord, men englænder kalder det et table, og tyskere kalder det en bur, eller noget af den du. Vi har, og på Punjabi siger man en medje, og så videre. Det er jo stadig et bord, vi taler om. Om du kalder Gud, Jehova, Allah, Ram, Krishna, Vaheguru, det er jo sidst den samme, vi taler om. Så det er noget, vi tager meget stolthed i, så at sige, det her, men vi anerkender faktisk, at alle tror på det samme, og derfor burde vi snart stoppe med at have alle de her konflikter og slåskampe og alt det her, der nu stort set udlægger verden, som vi kender den. Vi mener samtidig, at alle mennesker er lige, så vi mener ikke, at sikher er hævet over andre sikher. Vi har ikke nogen begreber som vantro og kætter og hvad man ellers bruger af den slags nedladende ord. Vi tror, at kvinder er ligestillede mænd. Vi tror på folk, uanset baggrund, etnicitet, kultur, alle sammen er stort set ligestillede, eller de er ligestillede. I forhold til kvindernes ligestilling, som er ret stort i Danmark. Den længst siddende leder, vi har haft i historien, det var faktisk en kvinde, hun sad på magten i 40 år, og det var 1700-tallet. Så det var før den franske revolution og alle de her forskellige ting skete. Der var vi en kvinde, som vi fulgte som øverste myndighed. Så det er sådan en meget sjov lille faktum, som vi fik sådan. Derudover så, så kan man sige, at vi tror også på religionsfrihed, som vi også var inde på lige før. Så det man også kan se, at mange religioner er svære, det er jo, at man har en eller anden tanke om, at vi er de eneste, der er sande, og derfor har vi lov til at se ned på andre, som tror på noget andet. Vores guruer, altså vi har som profeter, vi har 10 i alt, de byggede faktisk moskéer til muslimer, og de lavede ofringer for hinduernes skyld. Selvom det ikke var nødvendigt, fordi at de kunne sikre, hvad skal de gøre for de andre herfra, men fordi de havde behov for et sted at tilbede deres gud på, eller de havde behov for noget beskyttelse, så gik de ind og hjalp dem på den måde. Det er også noget, som mange sikher er meget stolte af, det her med, at vi taler ikke bare om, at alle er lige. Vi har også en historie, der viser, at vi har gjort, hvad man kan for at ofre sig for andre menneskers liv. Som vi også kan se her på nogle af billederne, så døde der faktisk næsten 100.000 sikher i 1. og 2. verdenskrig. Så man siger, hvad skulle sikherne i Indien, hvorfor skulle de dø på Europas slagmarker? Det var jo en intern europæisk krig. Men netop fordi, at sikherne kunne se, at der var nogle folk, altså i deres øjne var tyranner, som der var behov for at kæmpe imod. Så jeg tror, det var 100.000 dræbte, omkring 145.000 sårede. Det er jo et kolossalt stort tal for et folk, som ikke har noget som helst at gøre med det her. Altså, sikherne var ikke ramt af nazisterne, for eksempel. Så så det er nogle ting, vi prøver at sætte fokus på. Vi kun har været 50 år, men vi har en længere historie med Europa, som trækker meget længere tilbage. Og det er sådan meget det, vi sætter fokus på. Og det man kan sige, det er, at noget andet, vi også gør for at sætte fokus på hele det her med alle lige, det er jo, at vi prøver at udrydde fattigdom ved at lave nogle institutioner. Altså det er jo noget, man kan uenige i, at fattigdom er skidt, og det er noget, som man bør udrydde.
Det vi prøver at gøre, er at sætte institutioner i verden, som gør, at du kan udrydde fattigdom. Blandt andet, at vi har folkekøkkener, hvor vi går ud på gaden, og så gratis mad til alle der. I Danmark har vi en velfærdsstat, hvor aktuelt er det, men i Indien, hvor der ikke er sådan en velfærdsstat, så bliver der serveret måltider for flere 100.000 mennesker hver dag. Det gyldne tempel alene, som vi kan se på det der billede herovre, der bliver serveret mad for omkring 80.000 hver dag. Jeg ved, har du været der? Jeg har været der, ja. Okay. Hvad var din oplevelse af at være der? Fantastisk. Det var så smukt og så behagelig og rar stemning og bare, altså, alle var velkomne, ikke? Altså, også selvom man kommer som turist. Ja, altså. har du været. Og det der med at se folk, hvad kan man sige, altså, der var mange, som super pilgrimstur dertil, og bare se den, sådan, hvordan deres oplevelse var. Meget hengivende. Ja, præcis. Ikke? Altså, vi var jo sådan bare turister, ikke? Så vi var bare på at se et tempel, men man kan se, at det virkelig betød meget for de her mennesker, der var her. Og du følte dig sådan velkommen? Ja, meget velkommen. Du følte ikke, at du skilte dig ud, eller du var til vejen for andre? Overhovedet ikke. Folk var så flinke og hjælpsomme. Der var ikke. Ej, hvor godt. Ja, det er jeg rigtig glad for at høre, ja. Og der så du også, at der blev serveret mad til... Ja, præcis. Ja, præcis. Det er så sjovt i Europa, for eksempel, det er, at man begynder at tænke, okay, i Indien for eksempel, så ved fattige godt, at de kan gå over et Sikh-tempel og få mad der. Det ved hjemløse i Vesten jo ikke. Så jeg vil have et Sikh-tempel, som serverer mad, men der er ikke nogen, der går derhen, for hjemløse ved jo ikke, at der er mad der. Så det er igen i England og i USA og jeg tror også i Tyskland snart, der er de så ude på gaden. Og så laver de sådan nogle gadekøkken, og så skal hjemløse bare komme og få mad. Og så smutter de igen, og så kommer de dagen efter. Og de begynder at åbne templerne op om natten, for eksempel vinteren, jeg boede i England, der oplevede jeg det Vejnholm, det der med at natten, så åbner templerne døren op, så kan I misbrugere og hjemløse andre komme ind i varmen, så at sige, få et måltid mad, tage sig et bad, og så om morgenen kan de bare gå igen og lave det, de nu skal. Ikke? Så det her møde mellem sikherne fra Indien, og så når de kommer til Vesten, hvor man kan se, at det fungerer ikke helt på samme måde, fordi vi har velfærdsstat og så videre. Så må vi prøve at finde nogle af de kreative møder, som er gadekøkkener for eksempel. Så ja, jeg håber, at I bliver ud af det. Det er rigtig spændende, ja. Altså, jeg har været i Amritsar, men altså, det er stadig begrænset, hvad jeg ved om sikherne, ikke? Så det er rigtig så, at du kan fortælle lidt om det. Ja, og I kan jo prøve en turban, I kan få taget nogle billeder herovre. Og så er der også indisk mad, hvis I vil smage det. Det er lidt stærkt, men det er en del af charmen. Og så hvis jeg er andet, kan jeg altid bare spørge folk, som har de her på. Ja. Super. Tusind tak for det.